Nej, ikke bare af den gang. Armin er i lade, det er han i gang. Lad os bare se, kæsar, nej. Skjør, jo nu! Nej! Nej! Lad os bare se, lad os bare se. Nej, nej. Nej, nej. Du nutter med sådan en ko. Sådan en ko. Nej, du er ikke. Bare til at tage. Nej, nej. Pas, pas. Bare at du ikke. Jeg ser dem ligesom. Nej, hvor er det, jeg vågte ind til et som Kani Marito? Nej, nej, nej. Bare af den gang til. Nej. Nej, stop. Nej. Det er fix i hæk der ord til som du binko. Det er chapas er hæk den nej.